Hej og velkommen til min video. Så har vi Laura endelig på hendes trampolin. Det er længe siden, var Laura? Hoppe, hoppe, hulla, hej. Har du ondt fra i går? Spiller I for meget fodbold over skolen? Nej, jeg spiller ikke engang fodbold. Nå. Det er der, jeg havde haft idræt. Så er jeg faldet sammen. Faldt du så sammen? Det er det, jeg gør. Nå. Jeg er ekstra inde i ben. Nå. Cykel, cykel, cykel. Laura, hun er lidt spændt lige i tiden. Hun skal jo lige have fødselsdag på lørdag. Så bliver du hvor gammel, Laura? 13 år! Dit lækre skår. Og Balder, den blev skid. Han er jo næsten lige blevet 4 år. Gør Balder. Ja. Det er nok sådan i orden. Nå, kan du slå koldbøtter? Og det hedder jo skjoldbøtter, var ikke sådan, du sagde, da du var lille? Hej mor, jeg kan godt lave skjoldbøtter. Laura, det hedder koldbøtter. Nej, det er skjoldbøtter. Hold da op, mand. Det så lidt vildt ud. Skal du så bare ligge der nu? Hold da op. Er der. Hulla, hej, hopsesse, og tralalalala, bum, Carlo. Nå, men bortset for det, så nyder vi jo det gode vejr, ikke også, Laura? Og nu skal vi jo snart på arbejde, hende og mig. Når vi lige har fået noget aftensmad. Og så kan vi jo lige liste os op og se, hvad ham der Mr. BB han laver. Skal vi det? Hvad tror du, han laver? Vi lister lige så stille afsted. Så skal I bare se. Og det kan godt være, at han bliver skidesur, men nu lister vi op og kigger. Så nu skal I bare se herinde. Sidder vi lige her og kigger. Se. Hvem er det, der sidder her? Nøj. Se, her sidder han jo. Masterkongen af Mejleby. Der bliver så særligt. Prøv ikke gå væk med dig. Nej, jeg mener det, mor. Vi har sagt til dem alle sammen, de skulle ikke blive bange, hvis du blev sur, når vi kom. Mor, gå lige ud. Hvad spiller du? Jeg går ud. Ja, hvad spiller du? Ikke noget, jeg ser YouTube. Mor, gå ud. Spiller du, jeg går ud? Nej, gå ud, mor. Hvorfor? Fordi jeg Jamen nu er de alle følgerne sad og ventet. Gå ud, for fanden Og af. se, nu bliver han sur. Gå ud. Hold da op, mand. Så vil jeg skulle så gå ind, han kan I ikke sige hej? Gå! Okay. Så skulle vi så gå ud. Det var godt nok. Det var godt nok lidt en sur en, var Laura? Det var ikke sådan lige. Nu kan I prøve se, nu har Laura og René hængt sådan nogle små søde lamper op, fordi Laura fylder jo år på lørdag, og så skal vi sidde herude, for de siger jo godt vejr, og grill og kaffe, og så skal vi have lidt lys. Ikke godt, Laura? Det er jo ikke sådan at blive 13.
skal bare se, nu står han herinde og tager sodavand. Han kan jo ikke lade med at grine heller. Vel? Og så har vi et lille bullemis og baller. Og se, der er skuler ude på. Han er lige ved at kvæles i sodavanden, fordi han ikke kan lade med at grine. Ikke også, lille Rasmus? Nu er du endelig hjemme igen. Og så er det René, han er ved at tørre døre af. De er godt nok blevet helt beskidt. Mor, Ja, hvornår er du færdig med den her video? far. For jeg skal sige noget. Hvad skal du sige? Ja, det skal de ikke vide. Det skal vi ikke vide. Det skal de ikke vide. Nå. Dem der i den der lortestation, der du sidder og snakker med hele tiden. Sluk den lige. Hvad, Laura? Skal du hoppe igen? Og Bella er klar med fodbolden. Er der nogen, der gider spille fodbold med Bella? Nej. Gider du spille fodbold med Bella? Nej. Gider du spille fodbold med Bella? Nej. Bella, der er ikke nogen, der gider spille fodbold med dig. Desværre, så går lege bolden selv. Du. Nå. Du er vist en værre gyrøv. Nå. Det kan være, at vi skal slå videoen af så. Hej Lausen. Skal vi gøre det? Okay. Men husk nu at abonnere og subscribe og det hele, som er jo det samme. Ja. Fordi det vil vi godt nok blive glade for. Ikke også, Rasmus? Kan du smile? Nej. Lige lidt. Nej. Laura, kan du smile? Og hvis det er, så kan I jo skrive en kommentar hernede, hvor I skriver, tillykke Laura, på lørdag. Så bliver hun så glad. Måske. Tror vi. Ikke? Kan I sige hej hej? Hej hej. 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 Ej. Det kan man da ikke, Rasmus. Hvem har lært dig at gøre sådan? Hvad? Hvem har lært dig det? Har du også lært det, Laura? Har du også lært det? Jamen, du laver jo også fuckfinger i matematiktimeren, altså hænger på skabet derhjemme. Altså, hallo ikke? Du heldigvis laver igen for nøle. Nå, de siger, at vi skal slukke, så vi slukker. Hej hej!